Krag Østergaard Jensen, formand for Danmarks Biblioteksforening. Velkommen til dig, eller velkommen til scenen. Du har jo også været her. Ja. Ja, vi kom i går og holdt forretningsudvalgsmøde over på Alsik og dyrkede udsigten deropfra lidt. Det er en helt enorm flot by. Det kan I godt være stolt af. Det er virkelig smukt. Og selv de nye huse er lavet på en måde, så det ikke er blevet til øjebæger. Og det passer fint sammen. Ja, det er virkelig fedt. Det er fedt at være her. Tak for det. Det er jo fedt at stå her over for en forsamling af biblioteksmennesker med hjertet fuld af kærlighed til bøger og alt andet, biblioteket kan. Jeg har lyst til at sige, at jeg står over for en forsamling af mennesker fra de aller øverste hylder i samfundet. Og det er jo ikke så tit, man får lov til det. Det ved jeg, der er nogen, der nærmest eftersøger på nettet, har vi hørt. Nå, det har været et vildt år, siden vi var til topmøde i Odense. Og når man kigger ud i landskabet, så jeg har oplevet fantastiske biblioteker, service-minded personale, en hel masse af jer sidder her i dag, og en masse glade brugere. De sidste par dage har vi også set stigende udlånstal, både digitalt og fysisk. Men jeg oplever altså også udsultede biblioteker, hvor brugerne ikke føler sig mødt, og hvor de bedst stillede borgere tager til nabokommunen eller stopper med at bruge biblioteket og klarer sig på anden vis. Jeg ser uddannelsesinstitutioner, hvor de studerende strømmer til biblioteket, men jeg oplever også, at halvdelen af ungdomsuddannelserne har lukket deres biblioteker og presser folkebibliotekerne på den måde, uden at det er finansieret i øvrigt. Et folkebibliotek, som mange steder også er økonomisk trængt. Jeg oplever skolebiblioteker med læseglade børn, men også en del nedprioriterede pædagogiske læringscentre med en låst dør og tomme hylder og stort set kun skærme. Der findes ikke kun én løsning. Der findes nogle meget kvalificerede bud på fælles løsninger, og dem skal vi have knæsat her de næste par dage. Uanset om det bliver i en ny bibliotekslov, i andre love, som folkeskolereformen, eller forordninger, så, eller på anden vis, så knækker Biblioteksdanmark, hvis ikke vi får løst den opgave. Og det er brugerne, ikke mindst børnene, der bliver taberne. Efter vi i Danmarks Biblioteksforening sidste år lavede debatoplægget Samfundets udfordringer og biblioteket som svar, har der været bud efter os. Vi har holdt møder med undervisningsministeriet, ministeren, med kulturministeren og været i dialog med digitaliseringsministeren. Og en hel del kulturordfører og undervisningsordfører, samt ikke mindst rigtig, rigtig mange kommunalpolitikere. Nogle af dem, der lokalt træffer beslutningerne også. Det står klart nu, at det nok ikke bliver i år, vi får en ny lov. Vi får en hilsen fra kulturministeren om lidt. Måske bliver vi klogere efter den. Sidste år, der lovede kulturministeren ellers på vores topmøde i Odense, at vi skulle snakke mere om bibliotekernes rammer og en ny lov. I januar i år holdt vi et møde med ham, hvor han gjorde det klart, at det nok ikke er i år, det kommer på lovprogrammet. Der skal afsluttes en museumsreform, som vist nok trækker lidt ud, og så skal der gang i en scenekunstreform, foruden det, der står i regeringsgrundlaget, en samlet kulturpolitik. Det har de heldigvis nævnt. Det synes jeg er ambitiøst og godt. Men vi har startet en proces, og den vil vi intensivere fra Biblioteksforeningens side. Vi er afhængige af jer, alle sammen, som aktive medspillere, og vi får brug for hele repræsentantskabet og foreningens samlede forbindelser. Vores væsentligste opgave er at italesætte bibliotekets rolle i en politisk sammenhæng. Det er en af DB's allerfornemmeste opgaver, at være dygtige lobbyister. Det er ikke noget særligt fedt plusord, men alt andet lige, så er det det, det handler om. Der er også andre opgaver. Vi skal også være en medlemsorganisation osv. Men det er vanvittigt vigtigt, at vi bruger alt, hvad vi kan af forbindelser i fællesskab her i rummet og alle de andre, der elsker biblioteket, til at lave en forandring. Det, der er i spil, det er jo nødvendigheden af biblioteket for mennesket og for samfundet. Jeg er blevet interviewet de sidste par dage omkring de stigende udlånstal. Heldigvis stigende udlånstal. Ikke kun til 22, kunne man sige, der indhentede man det forsømte, det man satte til under corona, men det er også steget sidenhen. Altså, jeg tror, der er mange forklaringer på det. Noget af det er, at vi har lært at sætte pris på vores eget selskab.
Og en hel del af det kan jo foregå sammen med en bog, eller gå en tur i skoven. Og jeg tror, der er kommet mere begge dele. Jeg tror også, det er fordi, at vi er lykkedes med rundt omkring i landet at lave nogle mere specifikke målrettede strategier til den konkrete kommune, som rammer befolkningen på en god måde. Altså, det er jo forskelligt, hvordan borgerne skal møde biblioteket. Behovet for biblioteket er forskelligt i Allerød og Alverslund. Vores næstforperson Annette fra biblioteksleder i Allerød jo, har sin strategi, og i Alverslund har vi en anden strategi, fordi vores befolkning er forskellig. Jeg tror, nogle af de ting, der også er lykkedes, det er, at vi i bibliotekerne er bedre til nu at få en aflånt udlånseffekt, kan man sige, af nogle af de andre aktiviteter, vi laver i biblioteket. Altså, bibliotekets formål er langt hen ad vejen, og i min optik, noget af det allervigtigste, det er at skabe demokratisk kompetente borgere. Og det kan man gøre med bøger, men det kan man også gøre med avislæsesal, det kan man gøre med foredrag, det kan man gøre med en hel myriade af andre muligheder. Og det er vanvittigt vigtigt, at vi i tale sætter alle de muligheder, der findes. Det mest besøgte kulturinstitution er jo Folkebiblioteket. Vi kan løse en lang række centrale udfordringer i samfundet. Læsekrise, trivselskrise, opmærksomhedskrise, øget polarisering, mangel på oplyst debat i det hele taget. Altså, ikke mangel på debat, men oplyst debat. Man kan næsten ikke tage læsekrisen for meget op, eller bibliotekets betydning for løsningen som en del af løsningen for meget op. Der ligger også en del af svaret i det, på hele den udfordring, som regeringen også har sat ord på. De 43.000 unge mennesker uden uddannelse, uden plan for deres videre skæbne. Det er en helt vild udfordring. Jeg tror på to ting i den forbindelse. Det ene er, at de unge skal aktiveres. De skal ikke være tilskuere. Det kan biblioteket mere end ret mange andre kulturinstitutioner. Det skal vi bruge til noget, vi skal spille ind på den. Og derudover så tror jeg, vi er nødt til at have fat i dem med det samme, de dropper ud af skolen, eller hvad de i øvrigt er i gang med, for at de ikke når for de dårlige vaner. Men det er et lokalt ansvar, og den strategi for det skal også være lokal. Og det er i hvert fald også det, vi spiller ind, når vi bliver spurgt af Kulturministeriet, de steder, hvor vi har mulighed for at sige det, at de der 43.000 unge mennesker uden planer, uddannelse, de er vanvittigt vigtige. Men tilskuere eller billetter eller noget andet gør ikke tricket. De skal aktiveres. For at imødegå nogle af de her ting, så kræver det jo konstant debat og nogle af de ting, jeg lige har nævnt. Uanset ny lovgivning eller ej, så er opgaven der jo. Da vi mødtes med kulturministeren, gav vi ham derfor også et oplæg til de videre, hvilke elementer Danmarks Biblioteksforenings repræsentantskab har fremhævet som nødvendige at styrke. Det oplæg deler vi med jer. I har fået det ude ved indgangen, da jeg gik ind. One-pageren med de nedslag i, som vi synes er noget, der er værd at highlighte, og som er vanvittigt vigtige i at løse opgaven. Det er jo også et oplæg, der har de der debatskabende elementer i sig, frem mod det kulturpolitiske træf, som vi kommer til at holde til efteråret, og hvor vi forsøger at få centrale politikere til at være med i deres egen landsdel. Vi har en hel del gode tilsagn, og vi håber på at få nogle fantastiske træf med, der kan skabe en ny forståelse for biblioteket. Det er derfor, vi ikke laver landspolitisk med overnatning og alt det andet, det kræver. Det er ganske svært at hive lokalpolitikere afsted til et landstræf. Vi var desværre nødt til at aflyse det, vi havde planlagt i Ebeltoft. Så nu holder vi et i hver region, sådan at det er en eftermiddag. Så håber vi at kunne skabe mere lydhed her og højere deltagelse. Det oplæg vil vi også bruge i workshopsene her. Vi vil i øvrigt tage det med i alle debatterne på det her topmøde. Et helt konkret udkomme af vores møde med kulturministeren er, at vi har debatindlæg i støbeskeen sammen med ham om nødvendigheden af ude i kommunerne at prioritere bibliotekerne. Vi står foran det tredje budget i den her valgperiode, og det er nogle gange et kritisk budget, fordi der er alligevel relativt langt til det valg, der har været, eller der kommer, og der er rigtig langt fra det valg, der har været der. Så det er nu, der er lokalpolitiker, og jeg kender dem jo selv, en af slagsen, som øjner chancen for, at folk har glemt det, de gør ved det her budget, der bliver vedtaget for 25, at det er glemt, når de rammer valgdagen. Og så kan det risikere at gå ud over kulturen. Så det bliver en prioritet for os, og det har vi tænkt os at holde kulturministeren op på, at han gav os tilsagn om at være med til at lave et debatindlæg i den forbindelse.
Vores fælles indlæg kommer til at indeholde, ved vi ikke helt præcist, men det vil nok være en naturlig følge af de reaktioner, som jo kommer oven i kølvandet på Vandopslags bog, Vejen til ansvar. Han skrev blandt andet i den bog, i dag har vi ikke længere brug for bibliotekerne, som vi kender dem, men i stedet for at lukke biblioteker og spare penge, har bibliotekerne opfundet nye opgaver til sig selv. Altså, det er jo et fuldstændig fair synspunkt. Han skal ovenikøbet have point for at være ærlig om, at han mener, at man skal lukke en del af velfærdssamfundet. Det er sådan set fair nok. Det er et legitimt synspunkt på alle måder. Han tager bare fejl i, hvad formålet med biblioteket er. Og så tager han i øvrigt fejl i, at grunden til nedgangen i udlånet var der, er jo fordi, man har lukket filialer. Det er sådan set den omvendte rækkefølge, hvad kom først, hønen eller ægget. Og det har vi været ude at sige, og mange andre sagde det samme, og det førte jo til en regulær lovstorm på biblioteket. Og det tror jeg var med til at holde hånden over biblioteket i budgetterne for 24. Bibliotekets nødvendighed i mange sammenhænge er også noget af det, Danmarks Biblioteksforening bruger en del kræfter på at sætte til debat på folkemøder rundt omkring i landet. Det er ude i kommunerne, bibliotekernes rammer skabes. Forskellen mellem, hvad borgerne kan forvente af deres bibliotek fra kommune til kommune, er blevet for store. Jeg går som princip ikke ind for minimumsnormeringer. Det gør jeg måske på daginstitutioner, men i alle mulige samlinger er der sådan en mindste standard og ensretning i kommuner. Det er sådan set ikke det, jeg argumenterer for. Men det er lidt flippet, at der er ikke nogen bund i, hvor lidt man kan tilbyde sin befolkning kulturelt set. Der er en bund i ældrepleje, der er en bund i, hvad hedder det, socialt, det skal der være. Det er der i børn, det er der, og det giver god mening. Men det er flippet, at lige præcis på kulturen og bibliotekerne ikke mindst, så er der ikke nogen bund i, hvilket nederste niveau man kan acceptere i det her samfund. En hylde med lidt forskellige materialer er i princippet nok til at opfylde bibliotekslovens krav. Og det er ret syret. Det har vi tænkt os at udfordre at gøre noget ved. Hvis man kigger på tallene fra kommune til kommune, så er de enormt forskellige. Gennemsnitligt set holder de så nogenlunde budgetterne hen over år, men det dækker så også over, at man nogle steder bygger nye biblioteker, bruger en stor del af penge på huse, og andre steder skærer ned på personalet. Så der er en kæmpe forskel. Det ved vi jo, der er. I dag understøtter biblioteksloven ikke vores opgaveløsning på optimal vis. Der er kæmpe store, som sagt, geografiske forskel på, hvad borgerne møder på det lokale bibliotek. Samtidig er flere lovens opgaver ikke længere relevante i dag. Formålet med at skabe debatten om bibliotekernes rammer og debat om ny bibliotekslov er derfor at sikre bedre opdaterede rammevilkår og udnytte potentialet i de danske biblioteker til også at byde ind på at løse samfundets udfordringer langt bedre i fremtiden. Vi skal gå fra passiv formulering i loven om at stille til rådighed til aktiv forpligtelse. En ny lov eller ej, så skal vi ude i kommunerne blive bedre til at beskrive bibliotekets nødvendighed som en af løsningerne på de mange samfundsudfordringer. Der er mange tabere, hvis ikke vi aktivt får udnyttet bibliotekernes mange potentialer og vist, hvad vi kan. Vi er derfor også rigtig glade for det aktive samarbejde med KL og specielt deres formand for Kulturerhverv og Planudvalget, Johan Brødskov. Vi har en aktiv dialog med ham og har også lavet fælles udspil. I vil møde ham senere her på topmødet fra scenen. KL og DB har også en fælles interesse i at styrke de lokale samarbejder, specielt mellem folkeskolen og folkebibliotekerne. Nu må vi se, hvordan folkeskolereformen bliver udmøntet. De har lavet en politisk aftale, og så må vi se, hvordan den bliver udmøntet. Vi har i hvert fald slået på trummen for, at noget af det, der skal erstatte de der 3.000 læringsmål, som Mathias Tesfaye har snakket meget om, det skal være forpligtet samarbejde. Det findes i dag til musikskolerne. Det bør i hvert fald også findes til bibliotekerne. Vi har dyrket Mathias Tesfaye lidt ekstra. Vi var til møde med ham i februar. Og der er en lydhørhed over for læsekrise. Og vi kan også se i folkeskoleforliget, at der blev afsat 500 millioner til flere fysiske bøger, 25 millioner til læsekampagne. Ja, ja, landspolitikere, de tæller mange år sammen, så bliver tallene større. Vi ved godt, det er over 10 år. Men et eller andet sted er der også en forpligtelse i at italesætte det i det hele taget. Noget af det, der bliver fremhævet i forligsteksten, er, at kampagnen bygger videre på erfaringerne fra samarbejdsprojektet mellem blandt andet pædagogiske læringscentre, folkebiblioteker om børn og unges læseglæde. Noget af det, som fremtidens tænketanken Fremtidens Biblioteker står bag. Det følger vi op på og inviterer os selv til kaffe igen en anden dag
og følger op på de her ting over for ministeren, over for uddannelses- og undervisningsordfører, og måske også i form af en høring på Christiansborg. Vi har nogle tanker om, hvordan vi sådan arbejder rundt om, nu det er et år, hvor vi måske ikke får en bibliotekslov, så skal vi finde en anden måde at approache de centrale politikere, der sidder med beslutningsmagten på. Det er ikke kun i Danmark, bibliotekerne spiller en afgørende rolle. Jeg bliver også nødt til at nævne noget af det, der sker i andre lande. Fri og lige adgang til information, ikke mindst i tider med krig og konflikt, er det jo under pres. Det første offer, det er altid sandheden. Så vores kollegaer ude i verden, de er hårdt spændt for, hvis de har samme ambitioner som os. Det er også derfor, vi arbejder sammen med andre biblioteksorganisationer i IFLA for den frie og lige adgang i mange samfund, og for at påvirke EU igennem EBLIDA. Vi har også et stærkt samarbejde med de nordiske foreninger og holder et møde med dem en gang i starten af hvert år. Vi deltager i det internationale arbejde, både fordi vi som bibliotekernes interesseorganisation og et af de få tilbageværende medlemmer af IFLA føler et ansvar over for verden, men også fordi, at vi får meget tilbage fra de øvrige landes organisationer. Til september og oktober sender vi vores næstforperson Annette til Australien, hvor IFLA holder en konference, og hun skal både deltage i den og holde nogle møder med biblioteksledere derude, outback, og så kommer der forhåbentlig også noget hjem derfra, som kan bidrage til vores fælles viden og inspirere os. Helt overordnet handler det om at stille skarpt på, ikke hvad vi kan gøre for biblioteket, men biblioteket kan gøre for det enkelte menneske og for samfundet som sådan. I årets løb har vi sat mange ting på den politiske dagsorden. Vi har igangsat en hel del debatter, opnået nogle resultater, synes jeg selv. I har kunnet læse om det her i beretningen og i bladet, og har hørt lidt mere her i min indledning. Men vi skal spidse pennen, og fra Danmarks Biblioteksforenings side, forpersonskabet, lige øver mig i det, og sekretariatet skal vi jo, og forretningsudvalget ikke mindst, så skal vi være forrest i det arbejde, og vi arbejder stenhårdt videre på det. Og med de ord, velkommen til topmødet.